Okay, vi er så alle sammen inde på en server her. Det jeg laver lige nu, det er, at jeg render bare fuldstændig rundt og plaffer alle fucking mennesker inde på serveren. Og der er ikke nogen, der fatter en skid. Det er det Jens Jensen. Nu har vi ellers Arthur. Så er der her Lukas. Så er der... Hvad fanden er det? Det er nok bare en, der keder sig, tror jeg ikke. Så der er en, der til. Der er væk. Bum bum bum. Hvorfor er du skudt folk i no-clip? Ja, så er jeg heller ikke skudt nogen i no-clip, vel? Ja, jeg har klip på det, så... Ja. Må jeg se klip? Ja, det må du da gerne. Tak. Jamen altså, skal vi så lige gå i support? Det kan vi godt. Jamen okay, så... Goddag, jeg Au, for helvede, altså. Undskyld. Nu må jeg lige afvende support, Brunne. Jeg er åbenbart blevet valgt på Discord, men så trækker Jeg tror, at Ja. ned. Det skal jeg nok. Jeg kommer. Nej, ikke skyd mig. Må købe den. Ja, gutter. Jeg skyder hele bundet. Jeg skyder hele bundet nu. Jeg gider sgu ikke lige. Hvad er det der? Det er Arthur. Gider ham der. Lukas drengen, han ligger stadigvæk død. Er vi klar, gutter? Du dræbte mig pistolen imens. Nej, jeg skal fandme have pengene først. Altså, han kan ikke dræbe mig, hvis jeg gør til noget. Okay, gutter. Det var ikke så meget sjovt, vi havde for den her gang video. Jeg tror, jeg bliver bandet nu. Han var selv... heal player. Tak. Det er Jens Jensen. Flyver bare rundt og skyder for ikke en no-clip. Inde på serveren. Jeg tror ikke, der er så mange admins. Jeg kan også arbejde lidt med. Det var med ikke. Ha. Ses på. Tror I, de er ved at blive lidt trætte af mig? Pot Flemming. Han hygger sig altså bare heroppe.
Hold kæft, de må være små. Jeg tror lige 9, han lige skal genopleve alle igen. Det er i hvert fald rimelig træls for nogle af dem, tror jeg. Vildmejseren trækker simpelthen lige ved stolen. Jeg tror, nogle af dem er ved at synes, at det er rimelig træls. Okay, det var også bare det eneste. Jensen. Hvor er jeg nu? Fucking vildmejse. Sestia. Okay, for længe har de tænkt sig bare sådan at finde i, at jeg var rundt. Avex, ja, det er han admin. Shady 9. Fedt navn. Han levede lige. Det må være træls for dem, det her. Der vil lige lidt. Okay, vi skal ikke gøre det nu. Nej, okay, der bliver bandet. Og det var også på tide. Skider folk i noget klip. Fair nok på. Nå, men det var det for den her video. I må hygge jer. Hej.